Tæt på en klassisk armbøjning. Vi bibeholder lige fødderne i de her TRX. Går ud og spænder op. Så kører vi bare en armbøjning. Hvor det gælder for os om at holde fødderne og hoften så lige og stabil som muligt. Og så kører vi bare bløve, indtil vi ikke kan mere. Og fælles for de tre øvelser med, de her, med fødderne i de her TRX, hvad enten det er mavebøjningerne, eller de skrå mavebøjninger, eller armbøjningen, så kan man jo have hænderne på sådan en halv bosobold, imens man kører på.